Det jeg brænder for ved idræt, det er at skabe gode oplevelser. Det er både fordi jeg selv har oplevet det, men også fordi jeg virkelig tror på de værdier, som der kommer med idræt. Det kan give noget selvtillid og noget selvværd og nogle relationer. Og det synes jeg er sindssygt vigtigt at værne om. Jeg synes jeg har fået skabt et fundament, der gør at jeg kan forstå idræt som et ret komplekst fænomen, og det er både i forhold til det fysiologiske, altså hvad sker der i kroppen, når vi bevæger os. Men det kan også være det mere humanistisk plan, både i forhold til kultur og analyse. Der er rigtig mange vinkler i det. I mit arbejde, der arbejder jeg tværfagligt. Og det gør, at jeg for eksempel arbejder både med en, der er journalistuddannet, og også en, der er fysioterapeut. Og det gør, at når vi produktudvikler, så kan vi supplere hinanden. Vi kan også stille kritiske spørgsmål, som gør, at vores produkt i sidste ende bliver bedre. Jeg kommer til at se verden lidt mere nuanceret, og forhåbentlig gør det også den anden vej.